Champions League i Aalborg. AaB forbereder sig til morgendagens kamp mod Villarreal, og spillerne håber på at kunne skabe et godt resultat. Vi går også på banen i tro på, at vi kan skabe en overraskelse og levere en god kamp. Jeg synes også selv, at vi i lange perioder gjorde det rigtig godt dernede, specielt første halvleg. Og mange af de defensive fejl, vi lavede, jamen der må vi få rettet nu. Så vi har selvfølgelig en tro på, at vi kan levere en rigtig god kamp og måske en lille overraskelse. På gågaden i Aalborg tror enkelte lokale på, at AaB vinder i morgen. Selvfølgelig gør de det. Hvorfor tror du det? Fordi de er bedre. Men de fleste er knap så optimistiske. Altså, jeg ville ønske, de gjorde, men jeg tror ikke helt på dem. Det tror jeg ikke. Nej, men det håber jeg. Spørger man fodboldekspert Morten Brun, skal AaB ikke sætte næsen for højt op efter en sejr i morgen aften? Umiddelbart så er deres chance for en overraskelse meget lille. Ifølge Morten Brun er Villarreal ganske enkelt for gode. Altså spanierne Villarreal spiller jo i en langt, langt stærkere liga, som de oven i købet præger på fornem vis. Har gjort det i sidste sæson og gør det også i den her sæson. Og vi skal jo heller ikke mere end et par uger tilbage for at vi fik set forskellen senest i det, Villarreal vandt med 6-3. Hvis jeg nu skulle spille 100 kroner på kampen i morgen aften, hvad skulle jeg så spille den på? Så synes jeg, du skulle sætte den på en 1-0 sejr eller en 2-0 sejr til spanierne. Herinde på Energi Nord Arena i Aalborg spiller AaB i morgen i Champions League mod Villarreal fra Spanien. Første kamp i Spanien endte 6-3 til Villarreal, men alligevel er der optimisme og spore i AaB-lejren. Jamen jeg tror, at 2-2 er et godt bud.